Vi kan se, at der er flere mennesker, der skal have hjælp, og også flere mennesker, der har brug for mere hjælp. Og jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at det, selvom vi har arbejdet intensivt på det i en hel del år, at det ikke er noget, der presser os. Der kommer jo til at ske nogle forandringer. Den ældrepleje, som vi kender i dag, kommer til os at se anderledes ud i 2030. På trods af de her åbenlyse problemer eller udfordringer, så er vores helt klare mål og ambition, at vi også i 2030 skal have en god, tryg, værdig ældrepleje i Odense. Hvordan ser fremtidens ældrepleje ud i Odense? Netop det spørgsmål havde kommunen mandag eftermiddag inviteret borgerne med til at give deres bud på. Vi skal bygge nogle nye plejehjem, og der vil vi rigtig gerne have en masse input til, hvad det er, borgerne i Odense, der interesserer sig og optaget for området, synes, at det skal indrettes. Hvad er det, der er vigtigt? Det har man selvfølgelig en masse fagfolk, der også ved en masse ting om, men det der med at have borgernes stemme inde, det tror jeg er helt afgørende. Der var omkring 155 borgere, der havde meldt sig til arrangementet, der blev afholdt på Odense Rådhus. Og de fremmødte, vi talte med, var glade for at være inviteret og få mulighed for at bidrage til fremtidens ældrepleje i Odense. Jeg synes, det er interessant, at kommunen ville høre, hvad vi mener. Os, der stadigvæk kan tænke lidt. Ja, vi kan se, vi er jo gruppen, der kommer snart. Og det synes jeg er helt reelt, at de gør. Der kommer mange enlige kvinder, fordi det er jo os, der ligger lidt længere end mændene gennemgående. Men jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man får et rart sted at slutte sit liv. Et værdigt sted, faktisk. Ja. Og der er nok at tage fat på i fremtidens ældrepleje, som står over for nogle alvorlige udfordringer. For udover at der kommer flere ældre, samtidig med at der bliver færre til at tage sig af dem, så kommer der også frem mod 2030 til at mangle omkring 200 plejehjemspladser i Odense. Det der er afsat penge til i Odense Kommunes store milliardanlægsplan, Velfærdens Fundament, hvor 300 millioner kroner er øremærket til ældreområdet. Pengene skal dels bruges på at renovere og forbedre nuværende plejehjem, og så skal der også opføres tre nye. Og netop, hvordan de skal se ud, var et af spørgsmålene, som borgerne skulle diskutere. Og spørger man de borgere, vi talte med, så er der plads til forbedringer. Jeg kan også godt se på min dåbsattest, at det kan blive mig en dag. Og jeg har også familie, som er på plejehjem, og jeg ser de ting, der foregår. Og jeg synes, jeg har en vis indsigt, jeg har også en vis interesse i at få ændret på det. Jamen plejehjemmene er der jo sådan set ikke noget i vejen med, men det er jo antallet af folk, der arbejder der. Og jeg tror jo, at det handler ikke om penge, men det handler om, at man får kigget på, hvor mange folk skal egentlig arbejde her til den gruppe folk, vi skal passe. Og hvis politikerne ligesom fandt ud af de ting, så er jeg sikker på, at det vil se lidt anderledes ud. Jeg er alene, og jeg har ikke nogen slægtninge i byen eller i Danmark i det hele taget. Og jeg har arbejdet med mennesker hele mit liv, og jeg tænker på, at hvis man ikke har slægtninge og ikke har nogen til at hjælpe sig, til at støtte op om ting, så vil jeg nødt på plejehjem nu da, som det er. Det var jeg indrømme. Så når du siger det her med, at du er nede ved på plejehjem, så er det fordi, du faktisk tænker, at det står sådan lidt skidt til, eller hvad, i tingene? Ja, der mangler jo mennesker, mangler det der. Jeg vil være nem at overse i hvert fald, for det er ikke det, der kan stå dumme åbne. Og det er min største skræk. Det er ikke fordi, jeg har det imod plejehjem, men jeg vil behandle det ordentligt. Jo, ja, jeg tror nok, at oplevelsen er forskellig, for jeg har jo også berøring med rigtig mange pårørende og medarbejdere og på besøg på rigtig mange plejehjem. Så jeg tror både, at vi har de dårlige oplevelser, og så er der også de rigtig gode oplevelser. Og det er jo det, der handler om det her, det er, hvordan er det, vi sørger for, at man får mere af det gode. Det har Odense Kommune forsøgt at gøre på flere måder. Der har blandt andet været gennemført en spørgeskemaundersøgelse blandt odenseanere, gennemført interviews med plejehjemsbeboere og pårørende. Vi frygter en reel nedsmeltning, hvis der ikke er nogen, der gør noget. Og så har der været indhentet anbefalinger fra et ekspertråd. Så alt det her, det maler et billede af en ældrepleje, der er presset. Billederne her
er fra da ekspertrådet med forkvinde Pia Kyrstein Kjeldberg i spidsen præsenterede deres 38 anbefalinger til fremtidens ældrepleje i Odense tilbage i november 2023. Problemet er ved at blive ganske alvorligt lige nu. Det er holdt op med at være bare noget, vi taler om og abstrakt kan forholde os til, men de kan jo mærke det. Der er vakante stillinger, der er højt sygefravær, der er et stort brug af vikarer, ufaglært arbejdskraft, og det er jo udtryk for den her mere generelle problematik om, at der dybest set bliver flere opgaver og færre til at løse opgaven. Det kan du ikke blive ved med. Du kan ikke blive ved med at lægge flere opgaver ned på et system med færre til at løse dem, uden at der vil ske det, vi så kalder altså at der er risiko for nedsmeltning af ældreplejen på den måde, vi kender det i dag. Jeg kommer for at skal vaske dig for neden. Ja. Ja. Er du med på det? Ja. Det er godt. Derfor tager anbefalingerne fra ekspertrådet også højde for den virkelighed, som Pia Kyrstein Kjeldberg fortæller om her, nemlig de massive rekrutteringsudfordringer, hvor det anslås, at der på landsplan kommer til at mangle omkring 17.000 social- og sundhedsarbejdere og omkring 700 i Odense frem mod 2030. Derfor handler anbefalingerne fra ekspertrådet også om, hvordan vi indretter en ældrepleje med flere ældre og færre hænder. Og her peger eksperterne blandt andet på mere velfærdsteknologi. Så bliver man skyllet bag i med lunken vand. Og inddragelse af civilsamfundet, naboer og pårørende. Det hører til den kontroversielle ende, hvis I spørger mig. Men særligt den anbefaling af rådmand Brian Dybro noget betænkelig ved. Jeg synes, det er meget kontroversielt det med at sige, at nu skal naboen hjælpe med støttestrømper. Altså, der er jeg på ingen måde. Det skal være fagfolk, der kommer og hjælper med det. Men jeg tror, det er også en samtale om, at vi alle sammen skal se, hvor er det, at vi måske lige kan give en hånd med i dagligdagen, selvom vi alle sammen har travlt og så videre. Men det kunne godt være, at vi har en nabo, hvor vi lige kan huske at sige, okay, jeg hører lige om, jeg skal købe en liter mælk med, når nu jeg alligevel er oppe og handle. Altså have den opmærksomhed på hinanden. Ja, fint, Kirsten. Så, vi klarer det. Udover fokus på mere velfærdsteknologi og civilsamfund, så fremhæver ekspertrådet i deres anbefalinger en ny måde at organisere sig på i faste, selvstyrende, tværfaglige teams, som en afgørende del af fremtidens ældrepleje. Noget, man allerede har gode erfaringer med fra et pilotprojekt i Odense, til glæde for både borgere og medarbejdere. Det der, når man ikke har det godt selv, og jeg har haft det rigtig, rigtig dårligt, så er det noget af dit overskud, du tager for at fortælle den nye, der kommer, hvad der skal laves, og hvad der skal laves ved dig, og hvad du skal, og alt sådan noget der. Og når de faste kommer hjem, de ved det jo. De går ud og laver kaffe, ikke? Og de tager min oste med ind i køleskabet og serverer for mig. Jamen, det er jo altid. Sagde Lis Munson, som er en af de ældre medborgere, der har haft glæde af hjemmehjælp fra et fast selvstyrende team, vi besøgte tilbage i november. Det er virkelig guld værd. Det er slet ikke at sammenligne, som det var før. Nej. Helt grundlæggende, så handler det jo om at lave en tryg ældrepleje. Og for mig at se, så er det jo i høj grad de faste tværfaglige teams, altså med de kendte ansigter. Det giver altså en større arbejdsglæde, det er let at rekruttere til, og det giver tryghed for de pårørende. Og jeg kunne godt se, at vi også gik skridtene videre og gjorde dem endnu mere selvstyrende, altså giver de fagmedarbejderne muligheden for at få endnu større indflydelse på deres arbejde og træffe endnu flere beslutninger, end de gør i dag. Det tror jeg er den rette vej at gå. På borgmøderne, der bliver der også lagt vægt på, at det skal være kendte medarbejdere, der kommer i hjemmet. Og det kan jo blive vanskeligt, når vi ser ind i rekrutteringsproblemerne. Men jeg er helt overbevist om, at en af nøglerne til at løse det er fast tværfaglige teams i hjemmeplejen. Og tilbage på mandagens borgermøde, blev der heldigvis også talt om de gode eksempler på løsninger, der fungerer. Og selvom vi ser ind i en virkelighed, hvor det bliver vanskeligere at rekruttere nye medarbejdere, samtidig med at flere ældre får brug for hjælp, så er Odense Kommune nu udstyret med input og anbefalinger fra både ekspertråd, borgere og andre interessenter til, hvordan fremtidens ældrepleje kan indrettes.
De samles jo ind og kommer med i de videre politiske drøftelser og indgår der, og så noget bliver til virkelighed, og noget bliver ikke til virkelighed. Sådan er det jo også, fordi vi skal også til syvende og sidst træffe nogle beslutninger, det er også nogle kompromiser, og det er også, hvad er der af muligheder og begrænsninger. Men de bliver samlet ind og kommer til at fremgå i den rapport, der i øvrigt også indeholder besvarelser for spørgeskemaer og så videre, som vi har lavet. Jamen, jeg håber da, at der bliver lyttet til nogle af de ting, som man har lyst til at udarbejde, når den tid kommer til et nyt plejehjem. Ja, det er givet, at de skal se anderledes ud, det tror jeg også. Ja. Jeg tror mere, det er fremtidens plejehjem, hvordan det skal se ud. At man har nogle andre ønsker end bare hvide rum og gange. Og, ja, det håber jeg. Og at der er personal nok. Og jeg synes også, det er vigtigt, at der er en stemme i dag, for eksempel. En stemme i dag, som også taler de, måske, de personer, som ikke er her i dag. Og jeg ved godt, hvad det er for en gruppe, som er her i dag. Det er dem, der har det godt i forvejen og som har overskud til det. Men der skal også være en stemme for dem, som ikke er her i dag. Den har jeg også forsøgt at hæve i dag. Tusind tak, fordi I kom. Tak for jeres input. Rigtig god aften.